Vi har her en Aquas Bil Fusion med monteret trap for baggrund, som det vil se ud, hvis man køber det på webshoppen eller i butikken. Fordelen ved Fusion med lågene, det er, at man kan åbne en gang. Og så kan man lige flippe den en gang mere. Jeg tager det lige af for nemheds skyld. Så vi kan se par på baggrunden. Par på baggrunden er jo en af de mest populære baggrunde, fordi den kan bruges til det hele. Der er en rigtig fed hylde, en dyb hylde, hvor man kan fylde bundlag i og plante planter på også. Så det vil sige, at papvaren egentlig ikke optager så meget bundareal, så det gør noget, fordi den flytter en etage op. Det man gør med papvaren, når vi monterer den, så skubber vi den lidt tilbage, så der er nemmere at få lys ind på hylden. Og det er jo med baggrundsfilter, som også bare kører derud af. Der er jo cirka 2/3 med bioelementer. Og så er der noget svamp og vat og noget svamp. Og så er der klarvandskammeret, hvor der er plads til pumpen og varmelegeme og hvad man nu ellers har. Når man får sådan et akvarie her, så skal man huske, når man har fyldt vand på, lige klippe slangen til, så den bryder overfladen. Der er altid for meget slange med, fordi så kan man selv lege med, hvor man vil have den henad. Vi fører den op over baggrunden, så man også altid kan flytte på udstrømmerretning, samtidig med så en eventuel protein hen. Den er ikke eksisterende, den bliver slået ned i vandet og ind i filteret, hvor den skal være. Powerbaggrunden går også ind mod bagglasset, så det kan vi jo se her bagpå, hvor vi har hele baggrundsfilteret også. Og der kan man se her, at den går rigtig langt ind lige her. Og herover, der rammer den simpelthen bagglasset, så der fylder den 3 mm. Man skal ikke tænke over, at der mangler lidt bioelementer hernede, fordi det kommer stille og roligt, falder selv sammen over tid. Og så er det lige fyldt op det rum. Og her kan vi så også se svampen og vandet. Og svampen til at holde vandet væk fra pumpen af, som ligger hernede. Og i en 325, så er det standard med en AquaClear 50 pump, der kører 1000 liter i timen. Ja. Samtidig så, apropos med baggrunden, er den jo også nem at bruge i klippeakvarie, fordi der er nogle udhæng hernede, så man nemmere at bygge videre med enten moduler eller andre sten. Man kan se det sådan noget.